Det er et rigtig, rigtig spændende projekt. Det har nogle facetter, som jeg ikke har kunne se andre steder, hvor man kan få sit præg, være med til at starte op fra bunden. Det, der er behov for, det er ikke de der traditionelle kvadratmeter. Altså, nu kan man kalde det stangvarer, det kan man ikke kalde det, fordi det er jo ikke noget, der er ens. Men vi har fornemmer helt klart, at der bliver efterspurgt noget produkt, hvor man kan individualisere sin egen virksomhed, men stadigvæk være i et fællesskab. Og vi har flere virksomheder, som siger, hvad kommer der hernede? Kommer der ikke sådan noget? Har du ikke noget, du kan tilbyde? Så fejrer vi åbningen af en ny butik. Der findes jo også mange andre spændende projekter hernede på havnen. Men det her er den rigtige balance med en god blanding af erhvervsdrivende i lejemålet. Og planen om det her med at prøve at skabe noget, hvor der er aktivitet hele tiden. Hvordan får vi skabt noget dynamik, så kontoren ikke bare er kontor? Hvordan får vi liv bagefter? Altså, sørg for, at der er en fælles kantine i bunden, for eksempel, så vi får alle kontorfolkene ned og får noget godt mad. Og for mit vedkommende ser vinbutikken også. Og at man for eksempel kan bruge mødelokalerne. Det har været op at vende om. Bruge mødelokalerne, så vi kan låne noget mere plads til at holde de her vinsmagninger også, så vi kan invitere folk ned her, hvor vi hører til. Parkhus 2013, det vil trække folk herned. Altså, og det, du kan have nok så meget selvtillid til dit eget projekt, men det gør det ikke alene. Det får ikke folk ned også ned på havnen i den nye periode, imens vi venter på, at alt det andet bliver færdigt. Parkhus 2013 vil fra starten af være trafikskabende og indtægtsskabende for de medvirkende. Det er derfor, vi tør med vinbaren hernede også, fordi vi ved, at der skal sgu nok være noget om aftenen også. Vi har et sindssygt godt projekt her i Fodboldfabrikken, som for øvrigt ligger i København. Og måske snart kommer til Odense også, og forhåbentlig her til Aarhus. Så handler det om at bidrage med noget ungdom og noget liv og noget glæde. Det er sådan fodbold og sport er jo. Og de folk, der kommer herud og bo, det er jo, forstår jeg, både andelsboliger og det er ejerboliger. Og man får et fyrtårn herude, som skal tegne byen. Og man kan sige, med Fodboldfabrikken vil man så også få et helt andet klientel. Vi vil få de unge mennesker fra kollegerne, som kan komme ud og spille. Vi får folk fra midtbyen herude, som hvis vi opdager området her, er super attraktivt. Nye ting opstår tit i at kombinere kendte ting på en ny måde. Og derfor tror jeg, man kan give en anden mange input og på den måde lave nye koncepter ved at hver især bidrage med det, man er gode til. Og der tror jeg også, at det miljø herude, det vil give en rigtig, rigtig god grobund og platform for noget videreudvikling. Både for det enkelte firma, men også for hele bydelen. En meget vigtig faktor i det her, vi laver, det er, at man skal ikke glemme sit indre legebarn. Og i den oprindelige kontakt herude til, der var jeg lidt spændt på, hvor meget business er der i det her, hvor meget business folk er det, hvor stramt skal jeg slippe til at sidde. Men de er visionære på den måde, at de tør lege med tanken. Og i stedet for at se på de eventuelle begrænsninger, der så siger vi, jamen hey, det er fedt det her, hvad kan vi, og hvordan får vi det til at ske? Det synes jeg, det er fedt. De tør virkelig, det er nogle legedrenge. Så nogle gange så kan vi være heldige, at sælerne de kommer hen til båden, samtidig med, at vi ligger inde under kranerne. Og det viser ligesom folk noget af samspillet mellem by og industri og natur. Ikke? Der er rigtig mange aarhusianere, som tror, at bugten den er forurenet og død, fordi det står der tit i stiften. Ja. Altså, de kunne ikke være mere forkert, altså. Jeg er 100% sikker på, at ganske få år ude i fremtiden, der bliver det her område, det bliver omdrejningspunktet for al aktivitet på og omkring havnen og bugten. Så det er helt logisk for os, at det er her, vi skal være, det er her, vi skal have vores base, og det er herfra, vi skal starte og slutte oplevelserne for folk.